Og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi spille noget Sims. I dag er det Tiana og Askepots fødselsdag, men... Nej, det er ikke sådan, jeg vil. Der er denne her, hvor man skal vælge genantænd passion. Det tænker jeg, vi lige skal prøve. Se, om vi kan. Fordi hun skal nemt... Der, genantænd passion. Hun skal nemlig på arbejde lige om lidt, og så kan hun også lige fjerne fordøjet mad. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget mad, hun har, men... Sådan der. Godt. Nu er hun fokuseret. Hun er klar på nye udfordringer. Egentlig så er det jo faktisk ikke dig, der skal gøre det der. Det er faktisk Askepots arbejde, men... det kan man godt komme til en gang imellem. Kan du spise et hurtigt måltid, inden du skal på arbejde? Snup et hurtigt måltid. Grøn eller blå mælk. Sandwich med ost og skinke. Det lyder ret lækkert. Det kan du godt lige forhåbentlig nå at spise. Kom an på, hvor mange minutter det tager for dig at gå hen til... Og du kan også sidde lige der. Ja, Tiana, hun sover. Jeg tænker, at vi holder noget fødselsdagsfest, når Ivy kommer hjem fra arbejde. Så håber jeg, at de når at blive ældre imens. Og så tænker jeg... Hov! Askepot blev født med... Hammergod, står der forresten lige, hvis I ikke lige selv kan læse det. Askepot blev født med en hammer i hånden. Skal hun erkende, at hun er vild med at lave arbejde, der kræver fingerfærdighed? Ja, tak! Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at Askepot hun lige opgraderede nogle af vores ting, som sengen og sådan noget. Ikke dig, Ivy. Ivy, du er færdig med at spise. Du skal tage afsted. Go, go, go. Skal vi se, jeg led efter reservedele. De forsvandt, da hun støvsugede. Okay. Det. Ja. Det ved jeg slet ikke, hvad jeg skal sige til. Godt, ind med den. Og der er ikke mere affald. Jeg tror det hele... Det er ved at være der. Og hun kan fjerne noget mad her. Og skal vi se. Opgrader. Hun er niveau 8. Hvad siger den her? Niveau 6. Okay, men hvad niveau er vi i? 4. Okay. Vi gør noget her. Opgrader. Her kan vi gøre en masse. En ren overflade fører til renere vand, og renere vand fører til renere simmer. Beklæd badekar med et lag antisnavs, så slipper du for rengøringen fremover. Det kunne være godt. En god måde for at bygge ødelæggelse på. Og virkelig god ting. Kræver ikke længere vand og forbrænder genopfyldeligt brændstof. Vandregningen reduceres. Helt sikkert. Skal vi have den. Og vi mangler kun bevægelse. Og bevægelse er nærmest færdig. Så når du vågner, så må du rigtig gerne bygge et tårn. Tænker du vågner lige om lidt. Så skynder vi os lige lidt. Vi er hurtige. Hvor går du hen? Nå, der var noget affald der. Hvad? Var der der? Ja, smid det i den her, så kan du dykke efter indretning. Efter. Hold op, du bliver ved med at finde ting og sager. Nej. Dem her skal vi også have repareret. Okay. Vi kører derudad. Vi kan jo tjene nogle penge her. Hold da op, og det blinker. Udvikle. Vi kigger lidt længere op fra. Udvikle. Den har blinket også. Udvikle. Der er mere, der blinker her. Kan I hjælpe mig? Hvor blinker det? Jeg tror ikke, der er mere, der blinker her. Men... Hvad skal der herovre? Puff! Nå! Det var bare lappe.
vi lige se. Der er mere i, så du fortsætter bare alt, hvad du kan. Åh nej. Det er næsten som om... Åh, nu forsvandt det. Evi fortæller os noget. Og Tiana, hun er klar til verden. Ved at pyt med det. Hun fortsætter bare. Det må hun gerne, så hun hygge sig lidt med det. Hvor blev den af Evi? Det er næsten som om, der er nogen, der styrer hendes liv. Kan Evi endelig udleve sine drømme? Eller vil skæbnen, eller hvem end, der bestemmer over hendes liv, forhindre hendes drømme i at gå i opfyldelse? Nå. Nu er hun lige kommet over en frygt, og så kommer der bare en ny. Det er da bare typisk. Stakkels Evi. Og stakkels Askepot, hun skal til at på toilettet. Tiana, du er trist. Nej, hvorfor er du trist? Du er virkelig tissetrængende. Okay, skal vi snyde lidt? I må ikke sige det, Tone. Prøv at bruge potten. Jamen, jeg har lige trykket teleporter herhen. Kan du godt nå herover? Du skal virkelig meget tisse. Nå, det gør hun. Hun er simpelthen for sej. Hun gider ikke at snyde. Tiana, hun er altså lidt sej. Åh nej. Hun laver i plen nu. Oh no. Ups. Jamen, mens hun gør det, så finder vi da lige noget mad, hun kan spise. Sådan. Tag en portion. Når du er færdig med at skide blæen, eller hvad du nu laver. Sådan der. Indtil videre, så går den her dag ret hurtigt. Hvad er det for en lyd? Åh nej, hun er meget vred. For at være bange for ikke at udleve drømme. Klik på spøgelse. Og det er fordi, hun er bange for døden. Jamen, hun er simpelthen... De her ser mig ikke også. Kunne de ikke lige til at tage sig lidt sammen? Det er da irriterende. Tag et koldt brusebad. Og så bagefter, så kan du lige komme herud. Og lige lave supersal. Og supersal. Herover er der noget, der blinker. Det er jo vist ikke den. Okay. Som om jeg ikke kan ramme. Eller hvad? Hvem er det, der blinker? Dig? Hvem er jeg? Den plejer at være, ja, nemlig som en af de forreste. Sådan. Og så kan vi også lige knytte bånd med bierne. Påføre midebehandling. Sådan der. Tak for det. Jeg er faktisk ved at have ret mange penge. Evi er kommet hjem. Jeg tænker, at Askepot lige skal have lavet en kage. Lad os bare... jeg kunne godt se... Vi skal have en grøn kage. Vi skal have en matcha kage. Jeg håber, hun kan lave en matcha. Jo, der. Matcha kage. Der tænker jeg... Nå, hun er næsten færdig med det. Evi, hvordan har du det? Du er træt, og du skal på toilettet, men jeg tænker... Simpelthen, at du lige skal gå på toilet. Du skal være klar til, at vi får gæster. Ved hvad, du har slet ikke tid til at sove endnu. Hvad sker der? Stop. Rolig nu. Og så tænker jeg, at vi bestiller en pizza. Shopping? Er det der? Nej. Business? Nej. Hjem. Bestil en levering. Vi bestiller pizza. Vi bestiller en... kebabpizza, det lyder virkelig lækkert lige nu. Det kunne jeg godt spise. Nej. Hvad laver bierne herinde? Hej. I har overvejet at prøve at få et barn. Ja, prøv da at få et barn. Helt sikkert. Okay, altså det tror jeg. Ja, vi gør det. Tak for rådet. Vi skal have en baby. Okay, telefon. Hjem.
fyr en tjeneste. Nej. Ja, kan man kun gøre det inde i kalenderen? Det er ikke det, det er heller ikke det, det er heller ikke det. Social. Planlæg social begivenhed. Jeps. Det er det, vi gør. Og pizzaen er på vej. Fantastisk. Jeg skal prøve at godt i gang med at lave noget kage. Ivy er virkelig træt. Jeg tænker bare, hun får lov til at gå ind og sove lidt. Du bærer kage og planlægger fødselsdag. Så inviterer du dem lige til nu, for klokken er faktisk mange. Klokken er 7. Tjana burde sove nu. Fødselsdagsfest. Fødselar. Tjana. Og Askepot. Gæster. Ivy er her, så hende tænker jeg ikke, vi inviterer. Vi skal have denne her familie med. Jeg ved, om vi kan få alle børnene med. Og Abu, ham, jeg tænker, at vi inviterer søskende igennem den der... hvad hedder det? Ulfberg. Jeg tror ikke, jeg ved, hvem Ulf er. Undskyld, hvis du er en familiemedlem. Men søskende, dem inviterer vi igennem klubben. Og Astrid Flødebold. Jeg troede, Frederik Flødebold var død. Altså, Iversen. Det er jo, hey hey. De skal da også med. Og LaBeouf. Vi vil da også have LaBeouf med. Ulrikke også. Nej. Ja, vi må hellere tage Ulrik med i stedet for LaBeouf. Men det kunne da være hyggeligt, hvis naboen lige var med os. Hov, Frederikke og Mathilde har fået nyt efternavn. Thomsen. Nej. Gothel. Og Abus. Nej. Goal. Thomsen. Jeg vidste ikke, at han hedder Goal. Hvem skal man vælge fra? Jeg har ikke lyst til at vælge nogen fra. Hvad kan vi ikke ringe til Søren og Petra? Det gør vi. Det var ikke nok. Og Ulrik. Søren, Petra og Ulrik. Og Ane. Og Goal. Det kan jeg overhovedet ikke huske. Kan vi have Sebastian til at lave mad? Der kommer han da i hvert fald. Nej, vi kan få hende, moren, til at lave mad. Mormoren. Er det jo så. Så kan vi invitere en mere. Hvorfor har de sådan en der? Forstår ikke. Nå, så er Søren inviteret. Mixolog? Nej. Vi har heller ikke noget til at... Okay. Så mangler vi Petra og Anne. Og Goal. Godt, vælg et sted. Gerne her, tak. Askepot Disney. Ja, tak. Jeg tror, den skal hedde Disney-boligen fremadrettet. Så ringer vi lige til Anne. Ane, inviterer til at hænge ud her. Goal, inviterer til at hænge ud her. Og Ulrik mangler vi også. Inviterer til at hænge ud her. Og startklubben. Ej, det er godt nok mærkeligt. Det er fordi, at den hvide ikke er her mere. Nå, startklub med. Godt. Og du er stadig i gang med at lave mad, ikke?
fortsat med matcha og tekage. Skal vi lige tjekke, hvordan har Tjana det? Hun er faktisk lidt træt. Skal vi... Hvor er hun henne? Ej! Tjana! Nå, kan du ikke gå herind og sove lidt? Og så stopper du lige med det der. Og så får vi lige Askepot til at invitere resten og til lige at lave kagen færdig. Håber ikke, den brænder på, mens hun inviterer alle sammen. Okay, altså Tjana, du når ikke at sove meget. Du er ikke engang kommet hen til døren endnu. Kommer de? Goal kommer lige om lidt. Ane kommer lige om lidt. Her har en tips til, hvordan du gør din begivenhed til en succesfest, Lars skal bruge en kage. Jeg har ikke gang. Ulrik kommer også. Fantastisk. Og det er så skørt, at de kommer med det samme og bare bruger computeren. Altså, computeren er det mest spændende til sådan en fødselsdag. Fest i det hele taget. Kan jeg vide, hvor pizzaen er henne? Hvorfor kommer de ikke ind? Det var, at de synes, festen skal være udenfor. Nå, Evi har ikke mødt dig. Hejsa. Har hun mødt dig? Det har hun. Vores pizza, er den ikke kommet? Egentlig. Hov, oh, hvor er kagen? Der er ingen, der har spist af kagen, vel? Ej, godt. Sådan her. Kan du stå der? Ja, tilføj fødselsdagslys. Hvem er du? Andy Toft. Halløj, Andy. Nej, noget fint tøj. Er det Sebastians dreng? Det tror jeg. Nå, skal vi lige have, så alle lige kan komme ind. Jeg kommer jo også efter lidt tid. Skal vi se, kan jeg få dem til at danse på samme tid? Spil på samme tid. Det er hov tænd. Man skal måske have lidt musik, før vi kan danse til det. Dans kinddans. Med. Og hvor kan hun ikke danse med sin kone? Ej, hvor det hakker. Det er helt vildt. Stop med at hakke. Det er virkelig vildt. Stop. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få til at stoppe med at hakke. Jeg kan ikke gå ind i nabolaget, så jeg kan ikke rigtig lige gøre noget nu. Men jeg tænker, at Askepot, hun kommer lige og får pustet lysen ud. Og så håber jeg ikke, det hakker. Ej, hvor det hakker. Stop med at hakke. Stop. Tjana og Eve, gå herhen. Ej, han tog en bid af kagen. Nej. Hvad har du gang i, Piers? Nu tror jeg ikke, jeg kan sætte lys i til Tjana. Nej. Nu pauser jeg. Så tager jeg. Prøver at slappe af. Tjana, gå herhen til dig næste gang. Forhåbentlig når du det. Hvorfor er der vand her? Hvor kommer det vand fra? Nå, er det fordi du laver mad? Hvorfor sprøjter du med vand, imens du laver mad? Det var da mærkeligt. Hvor kommer alt det vand fra? Rosa. Det er herinde. Det er godt nok mærkeligt. Og hvorfor har du
håndklæde. Men altså, hvad sker der i den her familie? Nå, Askepot, er du klar? Det er blevet nu. Jeg ved ikke, hvad du laver med det her lille barn. Gør klar til højtlæsning. Det behøver du ikke. Fordi at, lige om lidt, skal du måske lave en kage mere. Okay, er vi klar? Evie, du trænger til noget underholdning, det er jeg ked af, min ven. Nå, er I klar? Askepot har fødselsdag, og det har hun jo og det i dag. Askepot har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Sådan, fantastisk. Askepot blev ældre. Voksenlivet, opfyldelse af drømme, forberedelse til pensionistlivet og gigantiske midtlivskriser venter forude. Nu er det på tide at få gjort noget ved de livslange mål. Godt. Og vi kan ikke putte lys i. Ej, det er perfekt, det her. Prøv lige at se hende. Hun er hoppet ekstremt højt op. Prøv at tænke, hvis man kunne hoppe så højt. Tada! Hey, nu kan man bedre se hendes ben. Hov, Mathilde har sendt en gave til hende. Ej, hvor sødt. Nå. Der er ingen, der spiser maden. Når vi får guld, så det er fint. Hvad har vi her? Pandekær, hvad laver du? Kan jeg se, hvad du laver? Nej. Så bliver vi nødt til at lave en kage mere. Men den skulle jo være grøn på grund af Diana. Hey. En grøn kage. Matcha, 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 matcha. Jeg håber virkelig, hun kan nå at bage den. Ja. Er vi klar? Så kører vi derudad igen. Hun er blevet ældre. Tænker også, at det nu, når hun er blevet lidt ældre. Hanne? Hvem er Hanne? Hanne er det Hey Hey's barn. Er hun her ikke? Nej, jeg tror faktisk ikke. Jo, vi har da tumlingen her. Hanne? Åbn Simons profil. Niese? Det må være Hey Hey. Evie? Okay. Jeg tænker. Hov! Kan du ikke tage imod pizzaen? Fik jeg trykket på det rigtige? Tag pizza. Og bagefter, så synes jeg, at du skal spille kort med Inge og Martin. Og så holder vi lige øje med kagen herovre. Så Bria bliver lige færdig med ovnen, så vi kan putte kagen ind. Der er Ivy. Jeg skulle lige sige, hvor er Ivy henne? Er du gået i stå? Ja, der er du. Du skal fortsætte med kagen. Fortsæt med hvid kage. Så Bria har puttet en hvid kage i ovnen. Fantastisk. Og Diana danser. Dejligt. Yay, og tre spillere. Spil. Åh, sådan der. Stop. Denne her kage kan jeg ikke flytte. Vi flytter denne her. Her. Der. Og tilføj fødselsdagslys. Ingen tager af kagen. Ej, hvor ser hun cute ud. Det er Hanne. Nå. Du ser cute ud, Hanne. Nu tager hun en del af kagen, tror jeg. Hanne. Okay, hjælp med at puste lysene ud. Til Anna.
Hun får altså en hvid kage nu. Og det er okay. Hov, Askepot. Askepot, du går igennem bordet. Askepot. Evie, alle har spillet nu. Jeg synes, du skal komme herind og se din datter puste lysene ud. Gå herhen. Så på sådan en beskidt bord. Og med en skål midt i det hele. Kan vi ikke flytte den herover? Sådan der. Så er det bare et beskidt bord, vi kan se. Og der er nogen, der spiser kage. Det er godt. Dejligt. Godt. Nu gør vi klar. Vi er klar til fødselsdag. Evie, du når det ikke, hvis du ikke kommer nu. Sådan. Kom ind og fejre din datter, Evie. Tiana har fødselsdag, og det har hun jo. Og det er i dag. Yay! Sopria, du ødelægger lidt fødselsdagsstemningen. Typisk. De skal lige gå ind foran. Sådan. Yay! Tiana, hvor går hun hen? Vi følger hende. Vi skal se, hvordan hun kommer til at se ud. Og se alle de prinsessepiger, der er her i deres fine kjoler. Det var lige før vi ikke nåede at se. Okay, hun har fået 2 i alle de her ting. Fantastisk hov. Tiana, hun skal være ambitiøs. Ambitiøs. Det er jeg ikke sikker på, hun kan være endnu. Og jeg har også lidt overvejet sart. Fordi hun kan jo ikke helt lide det der med, hvad hedder det? Med de her kryb og krav, eller man skal kysse en frø, og hat. Det synes hun er lidt ulækkert. Men bliver utilpasset at være af nærheden af beskidte tid, der er beskidte ting, der er sådan lidt, hun rydder lige så stille op i den der store halv ting, hun har købt, som hun vil lave til restauranten. Det er jo ikke sådan, at hun har det skidt over, at den er beskidt. Så det er sådan lidt, men hun er i hvert fald ikke doven. Hun er heller ikke et tjuskehoved. Hun er heller ikke en eventyrlysten, fordi hun... Ja, nej. Hun er også madelsker, men den er her heller ikke. Er hun aktiv? Geni? Selvsikker? Hun tror jo meget på sig selv. Hun har jo følelsen af, at hun kan. Ej, jeg er virkelig i tvivl om, at hun skal have. Hun er også god. Udadvendt vil jeg ikke kalde hende, fordi at hun holder så meget for sig selv, fordi hun er så ambitiøs. Men hun er heller ikke enspænder. Ej, jeg synes, det er svært. Hun vil også gerne hjælpe Charlotte, for eksempel. Ej, det er svært. Det er virkelig, virkelig svært. Hun er heller ikke grovæder. Hun er heller ikke utilregnelig. Hun er heller ikke havbarn. Hun er heller ikke nørd. Musik elsker, det vil jeg så sige, Navin er, fordi han jo elsker musik. Hvad med bogorm eller kunstelsker? Perfektionistisk. Nej, men ved du hvad, jeg tror faktisk, jeg vælger selvsikker. Hun er en selvsikker simmer. Og så er hun kreativ, fordi at hun, altså hun laver jo mad og sådan noget. Ja, jeg gad godt de her ting, det var det, som de voksne og teenage-timer, de får i stedet for det her. Men det er sådan der. Ej, hvor er hun fin. Yay. Jeg tænker, vi har faktisk alle sammen. Eller ikke alle sammen. Vi har opnået guld, men skal vi ikke lige... Kan vi ikke... Hvorfor kan hun ikke kalde til måltid? Kan du det? Det kan du. Kald til måltid.
Og så tager du også selv noget. Det er fint. Tiana, du skal på toilettet. Du er som sådan ikke sulten. Åh, skal vi lige tage væggene ned, så vi kan se noget. Nej, har vi ikke lige gjort, så den ikke blev ødelagt? Nej, vi gjorde vandregningen bedre. Altså. Godt. Hvordan har Ivy det? Hun sover. Hun er virkelig blevet træt. Men jeg tænker, Ivy, at du lige skal tage lidt mad. Og så må du gerne gå ind og sove. Du skal også på arbejde i morgen. Klokken er mange. Jeg kunne godt tænke mig, at der er nogen, der spiser kage. Askepot. Hvorfor bevæger hun sig, når jeg har trykket pause? Hvad sker der? Hvad laver hun? Hun går i ring. Der er pause. Amen. For Sørensen. Kan du ikke også kalde til måltid her? Ivy, du nåede ikke at få den. Ivy, kom og tag en skive pizza, inden alle tager. Kom så, Ivy. Altså, Supriya, vi har ikke brug for flere kager. Der er ikke flere, der skal holde fødselsdagen nu. Ivy, kom og tag et stykke pizza, inden der ikke er mere tilbage. Hun tog to stykker. Hvem er det egentlig? Hun er meget fin. Altså, hun ser meget sød med den hestehale der, og... Hvem er du? Astrid Toft, Anne og Abus. Og Askepot. Askepot, du er også virkelig sulten. Ej. Hvad med, at du tog noget pizza i stedet for at sige, at alle andre skal have pizza? Ivy. Ivy. Hov så. Stop. Ivy. Tag noget pizza. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige farvel til de her. Ja, vi slutter tidligt. De skal hjem, så de tager dem, der bor her, kan spise. Sådan der. Godt, så er der ikke mere pizza. Og så tænker jeg, at du skal gå i seng bagefter, Ivy. Sov. Og også Askepot. Sov. Når du er færdig med at spise. Så skal jeg nok rydde op efter jer. Men han kunne vi jo lige smide i køleskabet. Fordi så skal vi lige have styr på Tianas udseende. Vi skal have styr på værelset. Og jeg tænker også, at Askepot, hun skal lige have noget andet tøj. Men det tænker jeg, at vi lige klarer i næste afsnit. Så kigger vi lige lidt på Lavn Simmer og i byg, så vi kan få lavet det her børneværelse lidt mere om til et børneværelse. Fordi det er ikke alting, Tiana faktisk kan lege med. Jeg mener ikke, nej, den kan hun ikke lege med. Make-up, mega fedt, men den kan hun heller ikke lege med. Den her kan hun, den der kan hun heller ikke. Den her kan hun heller ikke. Nej. Så vi har lidt, der skal flyttes om på, og vi skal have en seng. Jeg tænker også, hun skal have et skrivebord, hvor hun kan lave sine lektier ved. Vi har jo en computer her, så jeg tænker ikke, hun behøver sin computer. Så ja. Skal vi lige se hende? Hun har sat sig her foran fjernsynet. Hun er også træt. Får lige et stykke kage. Godt nok en sød kjole, den har jeg ikke set før. Jo, sådan der. Så tror jeg, at vi siger, at det var det for i dag. Kan I have det rigtig godt? Hej hej!